Jorden kaldes den blå planet, da 71% af jordens overflade er dækket af vand. Vandet på jorden er konstant. Det vil sige, at der hverken kommer mere eller mindre vand til. Dog kan vandet forekomme i forskellige former. For eksempel is, vanddamp, saltvand eller ferskvand. Vandet indgår i naturlige kredsløb og bliver påvirket af os mennesker. Nedbøren danner vores grundvand. Når man snakker om vandets kredsløb, inddeler man dem i flere kategorier. I bogen bliver beskrevet 3 forskellige former for kredsløb. Hvis det korte kredsløb. Hvis fortætningen, som er når skyerne samles, foregår umiddelbart efter fordampningen, og nedbøren falder over havet, taler man om et kort kredsløb. Når man snakker om fordampning, er der 2 vigtige begreber: evaporation og transpiration. Evaporation er fordampning fra jord og havoverflade. Transpiration er fordampning fra dyr og planter. Et langt kredsløb har man, når vestenvinden fører den overskydende vanddamp ind over Danmark, hvor den fortættes og giver nedbør. Den del af nedbøren, der siver ned og danner grundvand, betegnes som nettonedbør. Den positive nettonedbør. Nedbøren er større end evapotranspirationen. Negativ nettonedbør. Naturlig vandtab, som er fra april til august. Grundvandsspejl. Det niveau, som grundvandet vil stige til i en boring. Med andre ord, udtryk for trykforholdene i grundvandsmagasinet. Jordvandszonen, også kaldet den umættede zone. Jordvandszonen inddeles i rodzonen, den intermediære jordvandszone og kapillærzonen. Afstrømning. Vandet afstrømmer til havet via søer, vandløb, drænløb eller kloakker. I bjergeområder, hvor man har fældet skovbevoksningen, vil en stor del af nedbøren og eventuelt smeltevand løbe ned ad bjergskråningerne uden at blive absorberet. Dette sker, fordi jordens vandopsugende evne formindskes, da den manglende bevoksning nedsætter jordens porositet. Det vil sige jordens svampethed. Jordbundens sammensætning har ligeledes betydning for, hvor hurtigt vandet siver ned igennem de forskellige jordlag. Sandet holder dårligt på vandet, og det meste af nedbøren når hurtigt ned til grundvandet. På sådanne jorder er grundvandsdannelsen derfor stor. Til gengæld er man ofte nødt til at markvande de sandholdige jorder i Vestjylland. Desuden har sandjord i modsætning til lerjord en dårlig vandrensende evne, så kvaliteten af grundvandet kan blive ringe. I den østlige del af landet, hvor jordbunden overvejende består af moræneler, går nedsivningen meget langsomt, da lerjorden er tæt og næsten uigennemtrængelig for vand. En stor del af nedbøren strømmer derfor af på overfladen eller igennem dræn til vandløbene som en overfladisk afstrømning, og det er kun en mindre del, der går ned til grundvandet. Men da lerjord har en naturlig vandrensende evne, har drikkevandet i disse dele af landet
hidtil været af meget fin kvalitet. Jordbundens evne til at holde på vandet til gavn for planterne afhænger af jordens porositet, der er udtryk for poreindholdet i jordlagene over grundvandsspejlet. Lerholdige jorder har et større poreindhold end sandholdige og vil derfor bedre kunne hæmme vandets nedsivning til grundvandet. Sandjord har en porevolumen, som er hurumsvolumen udtrykt som volumenprocent på 35-55 volumenprocent, mens lerjord er på 35-70 volumenprocent. Man kan sammenfatte disse forhold i den såkaldte vandbalanceligning. Vandbalanceligningen lyder: nedbør er lig fordamning plus afstrømning plus en ændring i grundvandsmængden. Størstedelen af jordens vand befinder sig i havene. Herfra og fra søer og vandløb kan under indtrykning af opvarmningen ske fordampning til atmosfæren. I atmosfæren kan vand fortættes til skyer og efter forholdene give anledning til nedbør i form af regn, sne eller hagl. I form af sne kan vandet under gunstige forhold blive liggende i længere tid og eventuelt ophobes som et sne- eller isdække. Under visse forhold kan snedækket blive så tykt, at det begynder at bevæge sig som en gletsjer. Under andre forhold kan der dannes en vandstrøm under isens overflade. Denne vil søge nedad og muligt ud i havet, hvor stykker af isen kan frabrækkes og danne isbjerge eller isflager. Er temperaturen højere, vil isen smelte. Som vand kan der enten ske en afstrømning på jordoverfladen eller en omsamling i en lavning i form af en dam, sø eller lignende. Eller vandet kan sive ned i jorden og her bevæge sig mere eller mindre i form af grundvand. Såvel overfladevand som grundvand vil søge nedad og som regel i sidste ende ud mod havet. Afhængig af i hvilken form vandet befinder sig, kan det være tilgængeligt for planter, træer eller dyr, som efter behov kan opsuge eller drikke det for at udnytte til egne livsprocesser. Det kredsløb, der således forekommer, kan sættes ind i et vandrelandskab eller en vandbalance.